Og hysterese, det kan godt være, at I har hørt om noget andet i makro, men det er faktisk en meget, meget slem sygdom. Det er en svineinfluenza faktisk. Og det handler så om en ung mand, som prøver at kigge lidt i, lidt i sociologiens verden for at finde nogle svar på, hvad man skal tage bag med det her. Her kommer så. Søde doktor Luhmann, hvor skal jeg lede efter svar? Jeg har lavet en strukturel kobling, for det skimmede var det rart. Jeg har hysterese på min forud. Jeg har hysterese på min røv. Jeg har hysterese alle steder. Oh yeah. Franske sociologer, jeg prøver at ekstrapolere tavler og skuldindpus. Isen smelter og lemmet stiger. Hysteresen er oppe. Jeg har hysterese på min hoved. Jeg har hysterese på min røv. Jeg har hysterese alle steder. Vi har hysterese på min røv. Vi har hysterese alle steder. Oh yeah. For vi